I've noticed you around. Jeg synes ikke lige, jeg ved, hvem du er. I find you very attractive. Tusind tak, det er jeg meget glad for at høre. Tak skal du have. I've noticed you around. Og hvor er det lige, du har set mig? I find you very attractive. Ja, det kan jeg forstå. I find you very attractive. Er der noget bestemt ved mig, som du sådan specielt godt kan lide, eller det er bare sådan generelt? Would you go to bed with me? Ja, nu du siger det, det kan jeg da godt. Hvornår har du tænkt dig, at det skulle foregå? Det er bare fordi, jeg sidder lige midt i en direkte radioudsendelse, men hvad fanden, det har aldrig stoppet Lars E. Så det kan vi godt finde ud af på et eller andet tidspunkt, men du skal bare lige vide, hvis det er sådan noget, der skal foregå, mens jeg spiller en plade, så er det altså ikke ret lang tid, vi har. Og der er du altså nødt til at være frisk fra starten. Men ham der tossen med trompeten, havde du forestillet, at han skulle stå og trutte os lige ind i hovedet, mens det her står på? Du kan bare svare i løbet af weekenden. I've noticed you around. Jeg er godt klar over, at du har set mig før. I find you very attractive. Okay, der har vi ligesom slået fast nu. Nu skal vi til at videre. Would you, Hvad vil jeg? Prøv at du er altså nødt til at udtrykke dig i hele sætninger. Det vil gøre den her samtale en anelse lettere, men jeg kan forstå, at du har set mig før, og du synes, jeg er attraktiv, og nu vil du gerne i seng med mig. Og så er det, jeg siger til dig, at du er nødt til at komme med et udspil om, hvornår du havde tænkt dig, det skulle foregå. Jeg har sagt, at jeg er villig til det, og vi kan da måske gøre det, mens der er radioavis næste gang. Det er en mulighed, hvis du er åben for det. Hallo? Dame? Hallo? Nu kan du måske slet ikke høre mig, eller hvad? Hallo? I've noticed you around. Prøv at høre, næste gang du siger det, så må jeg bede dig om at gå. I find you very attractive. Prøv at, det er fint nok med komplimenter, men jeg synes, du står og gentager dig selv. Would you, Hvad nu? Nu kan du altså ikke finde ud af at sige noget som helst, eller hvad? Så bliver du pludselig mundlam. Hvad er det, jeg kan gøre for dig? Altså, fordi du har spurgt, gider du godt holde kæft med den trompet? Du har truttet som sindssyg, så stop dog. Der er ikke nogen, der har bedt dig om at stå og blæse i den, der er der det. Prøv at høre. Ja, for fanden. Hvorfor er det, kvinder aldrig tror på en første gang, man svarer? Så skal det samme spørgsmål gentages i uendeligheder. Jeg har jo sagt ja en gang. Det er åbenbart ikke nok. Du skal bekræftes igen og igen. Og så står du bare og kommer med det ene frække tilbud efter det andet, uden at gøre noget. Hvis du i stedet for at komme med din åndssvage kommentar havde startet med at tage tøjet af, så har vi været færdige nu. Men du mente, at du lige endnu en gang skulle gøre opmærksom på, at du havde set mig et eller andet sted før. Ved med mig den dårligste indgangsreplik, jeg længere hører. Og så prøver du at redde den hjem ved at komme med et eller andet tåbeligt kompliment lige bagefter, mand. Men den slags falder jeg altså ikke for. Prøv at høre, jeg er en voksen mand. Prøv at høre, nu selv. Så må jeg bede dig om at gå. Det er sidst. Prøv at høre, nu gider jeg ikke det der mere. Just prøv. Oh.